Ja, hej. Jeg vil gerne snakke om det moderne gennembrud, som var en periode fra 1870 til 90. Det var kort sagt en periode, hvor et forfatter ville gøre op med den tidligere romantiserede litteratur og ville sætte problemer under debat. Det første, jeg vil snakke om, det er Georg Brandes hovedstrømninger, og hvor jeg vil bruge det retoriske pentagram. Hovedstrømningen er en tale, der blev lavet i 1871 af Georg Brandes, hvor emnet var at sætte problemer under debat, hvor man ville finde kritikken frem, og hvor at man ville ikke var bange for at træde nogle over tæerne. Forelæsningsrækken skulle med udgangspunkt i den europæiske litteratur i første halvdel af den århundrede sætte fokus på litteraturens rolle i samfundet, og indledningsforelæsningen fungerede også som en slags appetitvækker til emnet. Brandes fremsatte her en sønderlemmende kritik af den danske romantiske litteratur, som han mente havde overlevet sig selv. Afsenderen er den danske kritiker og litteraturforsker, som endda også havde magistergrad som 22-årig, og man kan sige, at han havde en form for modsiger i maven. Han var meget kritisk over den måde, litteraturen forholdt sig til omverdenen på, og han ville have realismen på bordet, og ville have de danske litterære skikkelser til at tage de kritiske briller på, og også skrive frit fra leveren eller fra posen, eller hvad man siger. Modtageren, der man skrev til, var egentlig alle litterært interesserede, og alle interesserede generelt. Talen blev holdt på Københavns Universitet, så man kan sige, at hovedsageligt det var de lærte studerende, der hørte den her tale. Han ville række ud til nye forfattere også for at give dem et såkaldt los i røven, og få dem til at tage stilling og være kritiske i deres udarbejdning af litteratur. Talen blev holdt i november 1870 og var derfor også startskud til moderne gennembrud som litterær periode. Hvad Georg Brandes ville var at gøre op med romantikken, som den situation, de var i, så var en meget rosenrød periode, og var en periode, hvor Gud ligesom havde ret i alt, og var en del af alt, og naturen var smuk, og alle de her ting. Sådan forholdt det sig ikke i virkeligheden, og det var det, Georg Brandes ville gøre opmærksom på. Sprog og genre. Sproget er meget høj stil, som det kan ses. Han bruger meget indviklede ord, og snakker med mange billedsprog, og argumenterne sidder lige i skabet osv. Han bruger andre lande til at få noget autoritet fra, som f.eks. Frankrig og Tyskland, som var langt længere fremme i den her litterære proces, end Danmark var med den her litterære revolution. Og de var allerede i gang med at sætte problemer under debat ved hjælp af litteraturen. Så kommer jeg til at snakke om komposition ud fra det moderne gennembrudsdigt af Holger Drachmann, der hedder Engelske Socialister, som er en del af hans digtsamling, der hedder Digte 1872. Engelske Socialister er altså skrevet 1871. Det episke digt, skal så klokken er jeg lidt bagud. Det episke digt, digtet er opbygget af 11 strofer, så hver især består af 8 vers. Det er opbygget kronologisk og har et handlingsforløb på en aftens tid. Teksten omhandler en gruppe havnearbejdere i London, der militært ikke er tilfredse med det uretfærdige og undertrykkende system. Og vil gå meget typisk for det moderne gennembrud af dens tekster. Den har også en konvention, som hedder A, B, A, B, C, C, D, D, som heller ikke er sådan noget verdensbrydende, sådan en meget almindelig opdeling, kan man sige. Den har også en del symboler, metaforer og besjælninger. Man kan sige for eksempel strofe 4, der er en besjæling, der lyder: og floden visler, og vinden piber, sælsomme stemmer stiger mod skyen, og mumle deroppe som troende klager. Der er også temaer, som for eksempel oprør, samfundsproblemer, undertrykkelse og konklusion, oprør, samfundsproblemer og undertrykkelse, som er meget typiske problemstillinger af det moderne gennembrud. Man kan selvfølgelig sige, at konklusionen er, at Holger Drachmann ville skrive digte for mere lighed i samfundet, og for at konkludere på det kompositionsmæssige, så er der ikke noget vildt komposition, men det er meget. Ja, nu vrøvler jeg lidt. Jeg har nemlig gentaget den her et par gange nu. Skal aflevere om 4 minutter, så tak fordi I gad at lytte. Hej.